Mangler bare næste uge, så det her. Ja, så har jeg det. Kan vi ikke godt tage det ind over i gang? Ej, hvor er det sejt, Emil. Jo, gør. Nej, har du Ja, det er sejt. Se, det kunne jeg godt. Jeg har en rød bil. Jeg tænker om til at jeg håber vi ikke andre. Jeg ved på det, du er fyr. Ja. I må ikke komme ud uden tøj på, vel? I må ikke komme ud uden tøj på. I kan godt stå hele vejen hen og kigge. Nej, vi tør ikke at lukke op, så skyder de bare med sne. Prøv at se en nisse med guitar. Kan I se en nisse med guitar? Og gaver. Har de også gaver? Du må også gerne vinke. Spiller musik? Ja, han spiller på guitar. Det var bare sjovt. Den skal passe. Det er sjovt. Tænker du på radioen? Godmorgen. Har I set deres redning ud på legepladsen? Ja. Kom nu. Se, der er også hårde ved trøjene. Hvad? Der er også hårde ved trøjene. Ja. Det var dem, der var derhenne. De kramede op på dem der. Helt godt, de har bare taget klædning på. Ja, de er ikke rigtige, så. Ja, de triller bare sådan noget. Det er ham, der Ja, så løber vi. Hej, hej. Ej, julen. Nej, sikke da. Men Søren, hvad er det for en masse nisser, der kommer der? Hej. Der kommer julemanden. Nu kommer Ja. og guitar. Men næste er guitar. En nisse med guitar. Nej, er det rigtigt? Ja, og med skål. Og med skovlen. Og de har også pakker med. Prøv at se, de har pakker med i sækken. Derovre i sækken. Prøv at se. Ej, hvor er det bare lykkelige, de her nisser, hva'? Ej, hvor sjovt, var man. Sådan. Ej, nej, peberne. Thank you.
Ja.